velkommen til den her video. I dag har vi Geo med, og Walter, som det er mig. Og i dag skal vi åbne en Pokémon-pakker. Og jeg tror, jeg starter, ikke? Så, ja. Okay, så nu åbner vi. Så lige sådan der. Og så kan jeg ikke rigtig korttrækket. Jeg ved ikke korttrækket. Vi trækker den her væk. Og så åbner vi. Okay, så vi har en drillbur, et eller andet. Så har vi en Railer. Så har vi en Ponyta. Og så har vi en Chatot. Og den er ret nice, den her Screamtail. Den ser ret cool ud at se. Og så har vi Heavy Baton. Og så Metagross. Og nu kommer et kort tilbage. Cola, Salo, et eller andet. Og sidste, nu kommer kortet her. Ej, der var ikke noget bull. Men nu er det min tur. Nu er det Geos tur. Så den får lige mig. Det. Er du klar? Så er det Geos tur til at åbne. Han åbner lige. Han er lige Jeg tager lige den anden. Jeg tager den anden. Nej, den her. Okay, så jeg hjælper ham lige. Sådan her. Her. Sådan der. Så tager han forreste væk. Og så tager han kortene. Det var med. Sådan der. Okay, så. Der er, han har en Skitty. Og en Electrobus. Den er nice. Og en Brandblade. Den er nice. Og en Giraffari. Og en, den er ret sejt. En Century Score. Og så har vi en Palafin. Og så har vi en Airy. Så har vi Pinto. Og så har vi Mr. Mime. Tyranitar EX. Der var et pulsku. Prøv lige at se. Det er nice. Nice. Men det er godt, det der er min hånd. Så nu skal vi... Så det var det på den her video. Det var sjovt, og hej hej.